Nu 21 søndag med Rona Ammitzbøll Flykke. God aften. Rigtig mange specialklasser bliver nedlagt, og et flertal af elever med særlige behov skal nu indgå i normalundervisning på fuld tid. Det er konsekvensen af en ny lov om inklusion i den danske folkeskole, som blev vedtaget tilbage i april måned. Størstedelen af landets 98 kommuner har allerede lagt en plan for, hvordan eleverne inddrages bedst muligt, den såkaldte inklusionsstrategi. Men på trods af det føler lærerne sig langt fra rustet til at løse opgaven. Ja, faktisk svarer næsten halvdelen af de adspurgte i en landsdækkende undersøgelse, at de i mindre grad eller slet ikke har kompetencer til at inddrage elever med udviklings- og opmærksomhedsforstyrrelser. Lovforslaget blev dengang vedtaget med begrundelse om, at inklusion er for barnets bedste. 21 søndag ser i aften nærmere på, om inklusion også er for lærerens bedste. På Bakkeskolen i Kolding kommer der snart flere elever i klasserne. Regeringens nye lov om inklusion betyder nemlig, at elever med særlige behov skal rummes i den normale undervisning. Det bekymrer folkeskolelærer Maria Wiese. Hun er bange for, at arbejdsbyrden bliver for stor. Det bliver en anden form for arbejde, et for hårdt arbejde, ikke det arbejde, vi har uddannet os til, som vi gerne vil have. Vi skal rumme så mange, at så kommer det til at stresse med i forhold til alt det, vi skal nå i forhold til eksamen. Ja, fordi det er allerede stressende nok som udskolingslærer, det der med eksamen osv. Og hvis vi så skal rumme alle dem, og de skal stadigvæk lære det samme, alle sammen, og altså, det kan godt bare tanken kan sådan, ja, få mit hjerte til at hoppe med ekstra gang. Jeg føler mig på ingen måde rustet til at kunne påtage mig det her ansvar, og det kommer til at kræve rigtig meget tid, fordi det der med hele tiden at skulle være i kontakt med forældre og sådan noget, det kræver rigtig meget. Det kræver rigtig meget energi, og man skal forholde sig til, at man skal bruge rigtig meget tid på at holde møder og ringe og skrive. Og jeg kan kun se, at den private tid bliver mindre og mindre. Vi får ikke flere timer, vi får ikke flere ressourcer, som der er i hvert fald på nuværende tidspunkt. Og der er ikke penge til kurser, så vi kan slet ikke videreuddanne os på nogen måde. Psykolog Rasmus Alenkær mener, at der er en stor risiko for mistrivsel og stress blandt lærerne, hvis de ikke får tid til at omstille sig til de nye arbejdsopgaver. Når en organisation forandrer sig fra at have en hovedopgave til at have en anden, så bruger medarbejderne krudt på at omstille sig. Og hvis ikke der bliver givet tid og rum til, at man får bearbejdet den her omstilling, så bliver der faktisk tale om det, man psykologisk set kalder for en soveproces. Det vil sige, at folk oplever at have et tab, og det her tab fylder rigtig meget. Der er en ny undersøgelse, som Dansk Lærerforening har lavet, hvor man har spurgt sådan meget målrettet til, hvordan oplever I trivselen og i forbindelse med alt det her. Og der kan man se, at trivselen den er påvirket negativt. Fordi man er bange for, hvad er det, man skal gøre nu her, og man kan ikke helt forlige sig med, at nu skal man til at have en anden type skole, end man tidligere har haft. Så hvis ikke ledelsen virkelig er på spil her, så vil det være sådan, at nogen de går ned på det. En undersøgelse foretaget af Danmarks Evalueringsinstitut viser, at lærerne er skeptiske over for inklusion. 49% af lærerne mener, at der inkluderes for mange elever med særlige behov på deres skole. 44% af lærerne vurderer, at de i mindre grad eller slet ikke har kompetencer til at inkludere elever med gennemgribende udviklings- og opmærksomhedsforstyrrelse. 88% af lærerne efterspørger kompetenceudvikling for at kunne inkludere elever med udviklings- og opmærksomhedsforstyrrelser. Resultatet fra undersøgelsen bekymrer konsulent i Danmarks Lærerforening Niels de Foss. Han frygter, at manglende ressourcer vil skabe utryghed på lærerværelset. Det, man kan frygte ved inklusion, det er, at hvis der ikke følger de nødvendige ressourcer med, jamen så snyder man jo, eller gør man jo i virkeligheden det barn, der bliver inkluderet en bjørnetjeneste, for vedkommende får ikke noget ud af det. Man risikerer at sætte klassens trivsel og velbefindende over styr, og man pålægger lærerne en mere eller mindre umulig opgave, der i den sidste ende, kunne man frygte, kan få nogle vidtrækkende konsekvenser for deres oplevelse af sig selv som lærer. Det er rigtig, rigtig skidt, hvis det går den vej. Så skaber det utryghed. Jeg tror, at man kunne have fået denne her proces til at køre med mindre frygt og angst i lærerkorpset, hvis man havde forberedt den lidt bedre, og hvis man selvfølgelig havde stillet den nødvendige efter videreuddannelse i udsigt. Det er der ikke råd til, og nu må man så få det bedst mulige ud af den situation, der er. Det kan vi godt forstå, at den enkelte lærer er meget famlende overfor. På Christiansborg sidder en af mændene bag lovforslaget.
21 søndag har spurgt uddannelsesordføreren for Socialdemokraterne, hvordan han mener, at lærerne skal håndtere den nye lov. Jeg vil opfordre til, at man gennem sit medarbejderudvalg, gennem sin tillidsrepræsentant, tager det her op som et tema, sin lokale lærerforening, at man gør det til genstand for en drøftelse på sin skole med ledelsen, at man sammen på skolen sætter sig nogle mål og får defineret, hvad er det, eksempel når vi nu taler inklusion, hvad forstår vi ved inklusion, hvad er det for nogle børn, som vi kan inkludere ved at ændre på vores pædagogik, ved at ændre på vores hverdag, ved at ændre på vores didaktiske måde at tænke på. Hvad er det for nogle børn, vi så kan rumme, og hvem vil vi ikke kunne rumme heller i fremtiden. Sådan at man får orden på det. Ingen må stå alene med den her opgave. Altså det er en opgave for kommunerne, for skoleledelsen, altså en ledelsesopgave, at sørge for opkvalificering, sådan at lærerne kan få vejledning, at de kan få direkte hjælp også i forhold til at skal stå for en større rummelighed, en større inklusion. Ingen må stå alene med opgaven. Tilbage på Bakkeskolen i Kolding efterlyser Maria hjælp og ressourcer. Hun giver ikke meget for politikernes forklaring. Altså jeg forstår ikke, hvordan de kan se det løsningen. Og jeg synes heller ikke, at det er løsningen for de specielle børn. Altså jeg forstår ikke, hvordan de kommer frem til den her løsning. Jeg kan ikke se, hvordan det bliver godt for nogen parter, hvis der ikke kommer de medfølgende ressourcer eller hjælp eller efteruddannelse, og det gør der jo ikke på nuværende tidspunkt. Hvis lærerne ikke får tilbudt redskaber til at rumme elever med særlige behov, er Maria nervøs for, at fokus forsvinder fra fagligheden, og at lærerne søger mod nye klasselokaler på privatskoler. Som en konsekvens af den nye lovgivning bliver læreruddannelsen lavet om fra sommeren 2013, så der kommer mere fokus på pædagogik.